Så de kommer op i hvert fald. Og er så længe de vil være der, ikke? Og nu er det jo det der med, altså i går, ikke? Der kom de jo, fordi i går skulle de have været steder til Kina og Havning. Gods. Og det tog sin tid. Mit navn er Korporal Lillelund. Jeg er befalende i dag over jer. På trods af problemer med flagerejsningen, vil jeg minde jer om, at det her det er alvor. I er nu i tjeneste i kongens hær. Christian den 10. og vores regering har bedt og sendt jer til det her sted. Tyskeren er lige uden for vores grænser. På trods af vores neutralitet, så har tyskerne lagt søminer lige uden for vores fort. De har sat Europa i flammer. Vi er folkeværket, forsvarer Danmark, vores frihed, vores konge. Og jeg regner med, at I gør jeres ypperste for at gøre kongen og Danmark stolt. Eller kammerat? Var det kun én, der sagde, jeg ved? Jeg hører ikke så godt i dag. Jeg vil have kammerat. Eller kammerat? Jeg hører slet ikke. Godt. Det kan godt gøre bedre. Jeg vil have kammerat. Når jeg siger psst, så siger I, javel, jeg er korporal. Er det forstået? Jeg vil have kammerat. Jeg vil have kammerat. Meget bedre. Godt. I er jo op. Hvad er det her? Det er en knap, der korporal. Den siger ikke løbes ud til mig. Nej, der korporal. Den ligner måske en svensk. Eller en tysker, hvor den krammer. Hvad er det, du har på knæ? Det er skidt, herr korporal. Hvorfor er det skidt på dine knæ? Fordi jeg er sat tæt op af korporal. Hvorfor har du sat skidt på dine knæ? Det ved jeg ikke, herr korporal. Gør det rent. Yes. Der er løs fedt på din bælte. Gør noget ved det. Eller kammerat. Kom her. Kan I klud? Gør bæltet væk. Det er godt ud. Ret bæltet op. Det her måske en rejse, det? Nej, jeg kommer. Hvorfor står du nu? Den er ret. Står ret. Det er godt det her. Løb bæltet op. Få knappet den der op og vente på den anden side. Tak. Nu. Jeg vil have korporal. Det her skulle helst ligne kongens her. Noget kongen kan være stolt af. Er I måske sådan nogen, der skal ud og grave? Eller er I artillerister? Hvorfor er der... Hvorfor er der... Hvorfor mangler en knap? Fordi jeg havde en knap. Stop. Skriv frem til Krigsministeriet.
Godt, mænd. Nu hvor jeg nogenlunde ser godt ud. Jeg kan ikke sige, at kongen er stolt af jer, men jeg er stolt af jer. Træd af. Det er jeres poster. Godt, der er jo 3 tilbage. Det ser meget bedre ud. Det der bælte, der på nu. Godt. Du og din sidemand, vi går på patrulje rundt omkring fortet. Vi følger den her vej hele vejen rundt. Forstået? Vi venter kun på dem. Ja, vel. Træd af. Det er så